Ludvig Kahlen, velkommen til Halvgods. Du vil forsøge at dyrke heden. Jeg vil bygge kongens første koloni derude. Det er fantastisk, det du er i gang med. Jeg får redan en känsla av liv herute. Heden er Guds natur i al sin pragt. Hvorfor kastrere et vildt væs, der bare gerne vil være frit? Men har Gud netop ikke sat mennesket på jorden for at skabe civilisation? Gud er kaos. Livet er kaos. Nej, krig er kaos. Men vinderen er den, som kan finde ud af at kontrollere kaos. Det er min jord. Det er kongens jord. Jeg arbejder for kongen. Hold op med at tale om kongen, som om du kender ham. Han ved ikke engang, du findes. Er du kommet til at lykkes med at bygge din koloni derude? Ja. Hvis du bekriger ham, så risikerer du alt. Schinkel stopper ikke, før han er vundet. Jeg har brug for dig. Du vil bare have din adelige titel, så du kan mænge dig med de fine folk. Jeg må væk herfra. Vi vil fan ikke dø, for det er et helt projekt. Hold dig væk fra heden. Er det forstået? Kaos, Ludvig. Livet er kaos.